Louise Lehmann, 12 år gammel. Jeg drømmer om at kvæle dig, jeg skal bare lige tage mig sammen. Drama om livet og dets urimeligheder 22.05. Lige nu, der stiller vi om til nyhedsredaktionen og en tv-avis præsenteret af Claus Buhr. De danske soldater i Irak er blevet udsat for 10 raketangreb blot inden for det sidste døgn. En farlig tilbagetrækning er i gang. Så skete det igen. 2 turister druknede i dag ved Vesterhavet. De var nummer 9 og 10 inden for blot en uge. Den amerikanske valgkamp kører i højeste gear trods sommerferie, og det er på internettet, at slaget udkæmpes. Og dermed god aften og velkommen til søndagens Scene TV-avis. Her til aften er nogle af de allersidste danske soldater ude af Sydirak. Lige nu sover de i amerikanske militærlejre i nabolandet Kuwait, inden de om kort tid flyver hjem til Danmark. Mange af soldaterne vender hjem mærket for livet. Nogle af dem frygter, at deres oplevelser med daglige raketangreb har skabt en angst, de skal kæmpe med mange år frem. Reportage fra TV-avisens Jeppe Nybro i Irak. De danske soldater lader deres våben og gør klar til afgang. Fra hver en bil, fra hvert et gadehjørne, almindelige håndvåben, fra hvert et hustag, præcisionsild, altså finskytter eller snigskytter, om man vil. Ja, til enhver tid risikerer danskerne at blive angrebet, også her på deres allersidste køretur ud af Irak. Hvis vi kan få et tab i sidste øjeblik, så er det derfor danskerne rejser. Og nu er det sidste øjeblik kommet. Der er kun én vej, vi kan køre på, ikke? Altså, hvis de skal lave noget på os, så er det nemt, når vi kun kører på den ene vej. Så det er farligt for os. Den daglige risiko og dermed en daglig frygt for at blive dræbt er en del af bagagen for de fleste af de danske Irak-soldater, der nu vender hjem. Det daglige raketangreb, det er der noget, som har sat sig på et eller andet niveau. Hvordan? Jamen altså, det der med, når man ligger ned på gulvet og bare venter på, at de lander, det skal man i hvert fald være stærk for at være fuldstændig ligeglad med det. De danske soldater kan fortælle om mange barske oplevelser i Irak, men de fortæller lige så gerne om stoltheden over deres arbejde i Irak det seneste halve år. Det arbejde, vi har gjort med at være med til at sikre, at genopbygning af skoler, vandværker. Jamen, det er altid rart at hjælpe folk, der har brug for det. Man får sådan en følelse inden i sig, at jeg har gjort noget for nogen, ikke, som har brug for hjælp. Det kan man godt være stolt af. Soldater og våben er skarplatte til det sidste. Det er altafgørende, at alle mænd og kvinder i den danske bataljon nu kommer uskadte ud af Irak og hjem til en tryg hverdag. Hvad glæder du dig mest til? Det ved jeg faktisk ikke helt. Bare det at komme hjem, slippe for daglige raketangreb og følelse, at man ikke er udsat for fare hele tiden. Hvad glæder du dig mest til ved at komme hjem? Ja, rækkefølgen, det må være kæresten, og så familien, og så Danmark generelt. Se noget grønt, se noget liv, noget frisk luft, og lidt kulde også, det er godt. Nu ruller nogle af de allersidste danske soldater ud af Irak i ly af nattemørket. Missionen for den danske bataljon her i landet er endeligt afsluttet. I perioden 2003 til 2007 har ca. 5.000 danskere gjort tjeneste her i landet. I løbet af de kommende dage er det hele forbi. Der vender de danske soldater hjem til deres kærester, hjem til deres familier, hjem til Danmark. Og imens de danske styrker er